åbner en Stirling motor. Vi varmer den op her nu. Og så skulle der gerne ske noget her. Yes. Ja, det kan vi også bruge varme til. Prøv at sætte væk med. Det er sgu i orden. Det er flot. Det er dejligt med noget mekanik. Og Royal. Ja. Det er dejligt. Altid godt med en Royal. Ja, sådan. Stirling motor.